nu, Oscar. I fandt skibet til Martinus. Så. Og se det, Frederik. Det er et skelet. Goddag. Har du set det her? Goddag, Frederik. Jamen, det er jo også det, der gør mit arbejde værd. Det er ikke kun at de sure ting med alvorlige trafikuheld og mennesker, som i værste tilfælde går hen og dør, men at der også er de gode historier med de jo små børn, som kommer glade og tilfredse herfra. Skal han blive her? Okay, så kigger han her. Så vil du bare hjælpe ham. Hvor stod han henne? Han var inde i kaffe, hvor han var ved at drikke kaffe. Han stod og fik sig en kop tør kaffe. Brian, vi inviterer herude, så skal vi lige lægge det der af, så vi ikke får såret os. Også det der. Også det der. Jeg tror, Nikolaj, han har det ok med den rolle. Altså, jeg synes, han gør det rigtig, rigtig godt, når han virker som ambulanceleder. Han virker som om, han virkelig har godt styr på det og har et fornuftigt overblik. Jeg bryder mig ikke selv specielt meget om den rolle, fordi jeg føler ikke, at jeg kan nå at have det der overblik, når der er mere end en, maks 2 til skadekommet, så synes jeg, det bliver hurtigt uoverskueligt. Lad os gøre, eller skal jeg holde? Skal det ikke lægge skjul på, at det er en stressende ting at være ambulanceleder. Så det er ikke noget, man siger mig først. Det er ikke noget, man siger til ham, der kører bilen. Kør stærkere, for jeg vil være først fremme. Men når man står i situationen, så må man acceptere, at det er en del af arbejdet. Og så er den ikke længere. Det er ikke noget, hvor jeg går og har ondt i maven over, at jeg bliver muligvis ambulanceleder i dag. Men det er en svær opgave. Og det tror jeg allerede, at vi kunne genkende til. Jeg er jo også kun åben fed. Hej, hvad? Så er den der.